Jeg står her med Mathilde Rasmussen, anfører for Højslev Skole. Mathilde, hvordan kan det egentlig være, at det er gået så godt for jer i årets udgave af Ekstra Bladet skolefodbold? Det er jo første gang, I er med. Ja, jeg tror det, fordi at vi, altså, vi fighter os godt igennem det, tror på det og spiller, os godt, eller spiller godt sammen. Og så har vi en rigtig god opbakning for skolen, også bare på generelt holdet. Okay. Hvilke forventninger har du så til dagens kamp? Altså, jeg tror, det bliver en meget god kamp, og at vi får spillet lidt mere 1-2 spil og ned langs jorden nu, når det bliver en meget bedre bane, vi kommer til at spille på. Og at vi får højst sandsynligt en bedre bold, end det har været de andre gange. Okay. Det vil sige, at jeg står her med en rigtig sejrsikker pige, som håber og forventer og tror, at det er Højslev Skole, der når finalen. Er det rigtigt opfattet? Ja. Det er godt.